Nu filmer vi. Jeg har været flere sådan. Hallo, vi filmer. Eller hvad er det her? Shout-out til ATG. Og vi har Anton og Jakob på heste. Jakob, gå ned ad den hest nu. Jo, okay, vi går den her vej. Vi spiller på en, jeg ved ikke, sådan. Og Anton, han er gæst. Det er fordi, I kan se, at Anton, han har ikke noget pandaskin, ikke? Så det viser, at han er gæst. Jeg har selv lavet en skin. Eller jeg har faktisk bare lavet om på det. Det har jeg bare overhovedet ikke. Men det har Jakob. Jakob, han har lavet sin skin selv. Og det har jeg, Anton, og det har jeg ikke. Jeg er total outsider. Ej, der lå en skovl. Hyggeligt. Au. Jo, du skal bare fucke den hest der. Du kan jumpe med din hest. Okay, du skal bare fuck af med den der hest der. Nej. Du kan vel jumpe med din hest. Jeg gider slet ikke være med mere. Nu går jeg bare. Ej. Det kunne jeg. Jeg ved ikke, om I hvor højt I kan høre de der to andre nogen, men sådan er det jo bare. Nej, nu gider jeg ikke med den pige. To all players, you are welcome to stay here. Okay. Hvad så, hvis man ikke var? Altså, vi er velkomne til at være her. Det ser ret creepy ud. Ja, og der fuck var helt vejen ned. Og duf. Der kommer et monster efter mig. Jeg vil også fakler. Det er mørkt. Jeg er op. Nej. Du er sådan en ond en. Jeg siger, hvad er den onde mand? Nu fik jeg en Snapchat. Hvad fanden? Jeg har bare dækket. En ko. Det var jo mest bare, at du kunne drikke den her ko. Det kan du sagtens sige nu. Vi er på den her server her. Og IP kommer til at ligge et Nej, den gør jo ej. Så kommer de til at være sure på. Nej. Vi går den her vej. Nu slår jeg dig med beef power. Beef power. Nej, jeg kan ikke finde det. Dræb nu bare hans fucking hest. Har du ikke noget at dræbe hans hest med? Beef power. Woo! Dish. Og så... Ja! Nej! Nej! Jeg skal bruge clay. Fuck, jeg har lyst til kage. Kage? Vi har ikke noget kage, Kasper. Kasper, Du skal gå. Kasper, du skal gå. Vi filmer, så du skal være helt stille. Ja, det var lige min lillebror, I kunne høre der. Jeg er meget ked af det. Au, Kasper. YouTube. Ja, det var så ikke lige meningen, det der. Altså. Nok gik Jakob. Nej, Anton. Stop, Kasper, det er min stol. Nej, det er kun det. Det er faktisk til aftens, hvad Simone? Nej, for mor, hun har givet mig den. Kasper, vi filmer, vær stille. Hej, jeg hedder Kasper. Simone er lille baby. Hvis du ikke siger det, så smider jeg dig ud. Jamen, jeg skal have stolen med. Jamen, det er jo afslag. Det er så proft. Det kunne jeg faktisk godt ind på iMovie. Men det ser jeg lige på sidst. Kasper, går du væk? Nej, jeg bruger jo QuickTime Play. Lad så være, Simone. Simone, det er noget, man sidder på. Stop, Kasper. Og man må ikke gøre det beskidt, nemlig. Det gør jeg sgu da heller ikke. Mine sokker skulle ikke beskidte, vel? Jo.
Jeg skal have de der. Ja. Ikke griner. Sig nu stille. Boller. Hvis du ikke tiger stille til ud. Lige nu. Lille tykke dreng. Ikke en god YouTube-optagelse, mand. Nej. Den er bare så gennemført. Ja, det er sjove fraklip. Ja, og hvad så, hvis det ikke bliver det? Hvis nu jeg ikke kan finde ud af det, ikke? Hvad fanden vil I så sige? Nå, men det skal være sådan, hvor vi sådan skændes Nej. fraklip. Fuck, det er god. Nogle af YouTubere, de bruger en time på fraklip. Ja. Mikkel BP, han bruger mere tid på bræklip end selve videoen nogle gange. Ja, i nogle af hans videoer. Ja. Især i den der, den grønne hat. Jakob, du er det samme. Jeg tror, du er vegetar. På den her is, så vil du det samme. Hold nu kæft. Din fucking nar. Du er sgu lidt af et svin. Nu begynder jeg snart at grine. Panda på isen. Fordi at Skal I mig pandaerne på eventyr. De to. Pandaerne på isen. Nej, pandaerne på eventyr episode 1 gæsten. Så Anton han er gæsten, ikke? Det er godt. Det er planlagt. Men jeg tror, at vi skal til at smutte. Men hvor fanden er I egentlig henne? For jeg er gået min egen vej. Shoutout til Anton GFD. Nej. Så TP accepter man lige der. Det gør jeg. Gør det! Nu, så vi kan stoppe filmen. Fordi at vi skal til at stoppe. Vi vil stoppe med, og vi vil af med at Okay, hallo, nej, Jakob stiller lige ved siden af Anton. Nu. Jakob stiller sådan noget. Godt. Og så siger jeg lige farvel, uden at dræbe noget som helst. Og så trykker vi stop. Farvel.